Ja, jeg er i gang. Er du godt? Den hopper nærmest op. Vil du også have en? Du skal også have. Ja, du skal også have. Det er lidt små. Nå. Ej, den ene fræk, den ramte. Den der store der, den napper den anden i rumpen. Nej. Ja, det gør den. Ja. Fordi den ikke kan nå at få det. Det får man altså ikke belønning for. Der var en lille en, der fik en der. Det var godt. Det var godt. De skal vokse. Så det kan blive spist til jul, som min datter siger. Jamen, det er jo sådan, det er. Jeg kan træde mig til tingene. Du skal ikke spise til andre. Jeg tager så meget. Jeg tager så meget. Jeg har også brød herovre, skat. Jeg har brød i en pose her. Der er rigeligt. Du skal ikke spise mine træer. Ej, du skal ikke spise mine sko. Den kan man ikke spise. Nej, man kan ikke spise mine sko, så bider den mig i skoen. Der bliver en bil i nakken. Nej, den er fræk, den der. I kan tage min pose også, så kan far sidde med den. Så jeg kan jo ikke både være fotograf og så... De er lidt større, dem kan man bedre håndfodre med. Ja, dem kan du sagtens håndfodre med. Den kan du godt have med at give dem. De er lige små nok måske. Men du vil også gerne have en. Ja, du må også godt få en. Ej, hold op med at være efter den. Se, Mulle. Se. Den er til dig. Ja. Det var godt. Det var sådan noget. Hvor er den sidste ælling? Hvor er det taget derovre? Jo, den er i gang med at spise. Jeg har fået noget der i halsen. Du skal vist ned og have noget vand, min lille ælling. Ja, den. Okay, det var frækt, hvis du snup brødet fra det. Det er tarveligt. Ja, den ser ud som om, den er ved at få noget galt i halsen. Ellers så har den det i munden og... Hov. Du skal da ikke bare tage ud af hånden på mig. Det var da frækt. Det får man altså ikke noget ud af. Nu er der lidt fremme i skoene, hva'? Altså. Ja, jeg kan godt se. Nej, du skal ikke bide de andre. Det får man altså ikke noget ud af. Så får de andre, du får ikke noget. Sådan er det. Okay, jeg stopper filmen nu.